Shoutout kay Dr. C. Gumawa ko ng pizza. Oh. Oh. Ang haba. Diba? Perfect! Shoutout kay Dr. Z. Sarap. Yummy. Machisi. Hvad så? Skal du til fest i morgen? Det er Svend, der er jo fest i morgen. Det skal da bare køre ud, så få noget at æde, mand. Nej, det vil det give slet ikke. Look at Der the er piece ikke of my nogen, husband. der er ikke nogen, der har gratis bajer. Does they smell of yummy? Jeg giver gerne 500 for at være med. Is it yummy? Oh, is it yummy? Nej, det giver jeg ikke. Hvorfor ikke det? Oh, diba? Masarap daw. Du er gratis mad, det er altid godt. Thank you for watching. Oh. Det var jeg, om du så spurgte mig, så vil jeg næsten give 200. Nå, kan du ikke lide ham der?